Vi har leveret det, der skulle til. Det, vi har lovet. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til, at flagdagen den er overstået. Det skal jeg være ærlig at sige, fordi det har været et langt år, og det har været et spændende år. Det har været med blod og tårer og grin og latter. Det har været men det at kunne vise, at målet er nået, at vi rent faktisk er kommet igennem med alt det, vi valgte at stå på mål for, da projektet gik i gang for et år siden. Nedtælling til flagdagens 10-års jubilæum. Vi har nået det. Vi har leveret. Min opgave, det bliver jo bare lige pludselig det sekundære. Det bliver en uforglemmelig jul for os. Nu den bombe bare på vej. Det er blevet rigtig godt modtaget. Det er i hvert fald vores oplevelse. Det vi kan se, det er jo, at der kommer nogle fortællinger frem, som aldrig er blevet fortalt. Der er det, når folk de sidder over for sådan en som dig, jamen så tør de sige noget, som de ikke tør fortælle deres forældre. Det at sidde og fortælle det til dig, og at det så kommer ud, det virker som et fortroligt rum. De får det til godkendelse. Vi lægger det ud på de sociale medier, og deres forældre ser det. Vi har forældre, der ringer og skriver og siger, tusind tak, nu forstår jeg bedre min søn. Eller de vender selv tilbage og siger, tusind tak, jeg har fået den anerkendelse, jeg har drømt om. Eller som jeg ikke vidste, jeg havde behov for. Det er jo helt kolossalt, så meget det betyder for den enkelte, der fortæller historien, men også alle de andre, der er med til det. Ideen til Udsendt af Danmark er jo sådan helt ekstrem, fordi den indeholder både, at vi har lavet en masse film, som vi har lanceret på de sociale medier. Når vi passerer flagdagen den 5. september, så runder vi 210 lancerede videofortællinger. Det er relativt mange, og der er så sendt nyhedsbrev ud hver dag, de er lagt op på de sociale medier, og der er besvaret på alle henvendelser. Så har vi lavet undervisningsmateriale, som er sendt ud til skolerne. Vi har lavet et spil, som er blevet testet. Vi har lavet den her udstilling. Vi har været rundt og besøge, jeg tror, det er 15. sted, vi står nu. Vi har gennemført undervisning for 2.000 folkeskoleelever. Vi har haft en masse fantastiske mennesker, der har henvendt sig og sagt, jeg vil gerne fortælle min historie. De har også skulle håndteres. Nogle af dem, vi har desværre ikke kunnet filme dem alle sammen, fordi det koster penge. De penge har vi ikke haft. Så det har været hjulpet på vej af folk med rette hjerter, og som tror på, at det her projekt er vigtigt. Jeg vil helt vildt gerne se det her vokse og gå videre. Sådan helt konkret, der var et billede, vi lagde op, hvor vi bad om at få nogle flere følgere. Den nåede ud på 50.000 mennesker på 24 timer. Nåede 800 likes. Det siger noget om, at folk gerne vil det her. De vil gerne have det her projekt. De vil gerne se de her fortællinger. Vi har haft 2 millioner minutters visning på Facebook på et år. Og hvis man tager det i betragtning af de videoer mellem 3 og 5 minutter, så er det altså relativt mange gange, de her videoer er blevet set. Vores hjemmeside er blevet besøgt af 50.000 mennesker. De har alle sammen set i snit 4 sider. Det er altså 200.000 sidevisninger. De har været derinde i relativt lang tid. Så der er en interesse, og vi kan jo selvfølgelig se, at interessen stiger. Vi har leveret det, der skulle til. Det, vi har lovet. Alle de mennesker, der har stillet op og fortalt deres historie. De fonde, der har været med til at sikre en grundsubstans, så vi i hvert fald satte projektet i gang. At vi er kommet mål, og nu skal vi se, hvad det kan blive til. Det vil være fedt at få det til at leve videre, fordi det har en konstruktiv og en positiv effekt i forhold til anerkendelsen af alle Danmarks veteraner. Og det er den brede anerkendelse. Det er ikke kun én gang om året.